Det er mig, der er Flora fra Akademiet for Mindfulness og Livsbevidstheden. Her vil jeg lige give dig en lille øvelse, som kan hjælpe dig til at flytte fokus, når du oplever dig fanget i tankemøller. Det er sådan, at tanker er automatprocesser. Tanker kommer helt af sig selv. Det er din vane, der gør, at du har vænnet dig til at give dine tanker så meget opmærksomhed. Og man kan sige, at det triste i det er, at vores hjerne formes af det, vi giver opmærksomhed. Så der, hvor du flytter din opmærksomhed hen, det er det, der faktisk gror i din hjerne. Så hvis du fx hele tiden bekymrer dig, ja, så kan man sige sådan helt firkantet, så vokser centret for bekymringer simpelthen i hjernen. Man kan se, at vores frygtcenter er amygdala hos folk, der er stresset og presset, bliver markant større. På samme måde kan man se, at amygdala, vores frygtcenter, igen begynder at skrumpe, når vi begynder at blive mere rolige, når vi lærer mindfulness og meditation. Meditation er uden tvivl det bedste værktøj, du kunne lære dig selv til at komme ud af tankemøller. Fordi det handler om at komme fra gøren til værens tilstand. Det handler om at begynde at forme din hjerne på en anden måde, end det du gør lige nu. Nogle gange kunne man sige, at hvis jeg kunne lære dig på så kort tid her at vende din opmærksomhed fra fokus på de her 60.000 tanker, vi har om dagen, til i stedet har langt større opmærksomhed på de 30.000 åndedrag, du tager om dagen, så vil du allerede have det markant bedre. Så vil du allerede kunne begynde at bryde cirklen. Fordi det, der sker, når vi bliver fanget i tankerne, er, at vi bliver fanget i det, der hedder det sympatiske nervesystem. Det sympatiske nervesystem er der, hvor hele vores indre kører op, hvor kroppen spænder op, åndedrættet bliver stramt, hjertet banker stærkere, fordøjelsen går i stå, og vi begynder måske også at få smerter i kroppen. Så på sigt er det ikke en god tilstand at være i. Det sker selvfølgelig for os alle sammen i perioder, det sker også for mig, når vi er presset, når der sker noget uventet. Hvis vi skal til eksamen, hvis vi skal præstere noget. Hver gang jeg går på en undervisning, kan jeg også mærke, at så vokser tankerne nogle gange. Kunsten er, hvordan vi håndterer og flytter opmærksomheden væk fra de her tanker. Så vi kommer ud af gøren, ud af den her spiral. Hvis jeg skal sådan helt enkelt og kort forklare dig det, så kunne jeg gøre det ved at bruge håndmodellen. Håndmodellen er sådan en nem måde at forklare hjernens funktion på ret hurtigt her. Så hvis du forestiller dig, at min knyttede hånd her svarer til min hjerne, så det her den forreste del, det vi kalder præfrontal cortex, som er den sådan mere moderne del af hjernen. Så er håndfladen min reflekshjerne, min automathjerne, kunne man sige, det der styrer alle vores automatprocesser, som åndedrættet, som hjertet, som svedproduktionen, fordøjelsen. Den næste del, jeg ligger ind over her, tommelfingeren, vil så svare til følehjernen, det limbiske system, her også, hvor vores hukommelse sidder, og lige på kanten her imellem sidder også vores frygtcenter. Når vi er fanget hernede, så er vi rigtig mange fanget i vores drama, vores følelser, vores reflekser, og vi kan have det faktisk lidt ligesom et jaget dyr nogle gange. Nogle gange siger jeg, at det svarer lidt til fasanhjernen. Fordi fasanen bliver født med et blik, hvor den har én tanke. Hvad sker der her? Hvad sker der her? Hvad sker der her? Og sådan kan vi også godt have det, når vi er fanget ned i kun at være i de her to dele af hjernen. Fordi når vi er fanget i tankemøller og bekymringer og stress og jag, så mister vi faktisk vores evne til at tage kontakt op til den præfrontale del af cortex. Op til den moderne hjerne, kunne jeg kort kalde den her. Det er her, hvor vi danner overblik, hvor vi forstår vores indre processer og de ydre processer, hvor vi skaber sammenhæng, hvor vi bliver kreative, og ikke mindst er det her, hvor vores evne til empati sidder. Så det er ret vigtigt, at vi kan fungere i alle tre hjernedele samtidig. Men når vi kun er fanget i tankemøller, så kører vi rundt i ring, ligesom en pladespiller af de gode gamle dage, der er gået i rille og bliver ved at køre det samme. Faktisk er det sådan, at vi ved, at over 80-90% af vores tankevirksomhed er genbrug. Det er egentlig bare de samme tanker, vi tænker igen og igen. Men i nogle perioder af livet kommer vi så langt væk fra at kunne stoppe op og give slip i tanken, at vi egentlig tror, vi er tanker. Vi glemmer simpelthen vores krop. Og vores krop er nøglen til at komme tilbage til indre ro og balance igen. Og komme væk fra hovedet og ned i kroppen. Kroppen er altid til stede i nuet. Kroppen er altid nuværende, lige her nu.
Så at bevæge sin krop med glæde er et godt sted at starte til at kunne slippe tankemylderet. Ikke løbe, ikke gøre en hel masse motion, fordi nu skal jeg være sund, nu skal jeg i form. Fordi det er også præstation, det er også tanke. Nej, brug kroppen med glæde. Dans for eksempel. Gå en tur, fordi at du bare gerne vil ud og nyde naturen. Gør nogle ting, der fylder din krop og dig med glæde, hvor du ikke tænker, at det skal føre til noget bestemt. Det kunne også bare være at ligge på gulvet, og så bare bevæge den, der hvor den nu har lyst til at gå hen. Men først og fremmest er det at komme i dyb kontakt med dit åndedræt. Fordi vores åndedræt er døråbneren ind til det parasympatiske nervesystem. Det parasympatiske nervesystem er vores beroligende nervesystem. Det er det, der får kroppen til at give slip og slappe af. Det er her, hvor vi kommer væk fra hovedet og ned i kroppen. Og alle de automatiske processer går i gang igen. Immunforsvaret, hjertet slår langsommere, lungerne kan arbejde igen. Det, der er vigtigt her, det er, at vaner skaber forandring. Det, du giver opmærksomhed i din hjerne, former din hjerne. Og det vil sige, hvis du gerne vil forme din hjerne på en anden måde, end du har gjort det sidste lange stykke tid, hvis du gerne vil have noget andet ind i dit liv, end det du har lige nu, så skal du gøre noget markant andet, end det du plejer. Og det skal du gøre flere gange hver dag. Vaner ændrer hjernen. Ikke ved at kun gøre det en gang imellem. Og her bliver dit åndedræt en god ven. Det første du kunne gøre var at lave denne her lille øvelse, som jeg giver dig nu. Det kunne være at finde din puls i håndledet her. Lige så stille, det nogle gange kan det være lidt svært lige at finde den, så man skal lige lede lidt. Og så kan du mærke den her lille puls, der slår. For nogen kan det også være en forskrækkelse, hvis vi er inde i en periode, hvor det går stærkt, og vi kan mærke, at pulsen banker hurtigt. Men det vi gerne vil her, det er at komme i kontakt med, at vi faktisk kan ændre vores indre tilstand, også vores puls, ved at sætte fokus på noget andet end tanken, nemlig på åndedrættet, på din krops velbefindende. Så når du nu har fundet pulsen her med to fingre på dit håndled, så vil jeg invitere dig til lige at sidde her og mærke, og så begynde at fokusere på dit åndedræt. Her er det vigtigt, at du kan flytte åndedrættet lidt heroppe fra, hvor vi skaber opspænding, til at få det dybere ned. Ned omkring maven, ned omkring vores brystkasse, ud i siden af brystkassen. Måske det ikke er lige nu, så bare have fokus på det, der nu virker for dig. Så nu finder du lige så stille din puls, og så vil jeg invitere dig til at begynde at trække vejret langsomt, stille og roligt. Så du trækker vejret ind i en dyb indånding gennem næsen, laver en kort lille pause og ånder dybt ud igennem næsen. Den her korte lille pause, den her lille vejrholdning, begynd at åbne døren ind til dit parasympatiske nervesystem. Indånding dybt. Kort lille vejrholdning. Indånding dybt. Og lige læg mærke til pulsen her. Nu putter jeg en lille ting mere på. Så du kan vælge nu, hver gang du mærker pulsen inde i dig selv, og sige sat navn. Eller bare sat. Så du ånder dybt ind. Eller ånder dybt ud. Og ind i dig selv siger du hver gang du mærker pulsen. Sat navn. Sat navn. Og det kan være at du i starten siger det sat navn. Sat navn. Det er rigtig meget. Men det du kan lægge mærke til, det er jo mere du sidder her og mærker din puls. Og siger den her lille sætning, det her lille mantra. Så vil du lægge mærke til, at der bliver lidt længere tid imellem, at du siger mantraet. Hvis du bliver vel at mærke i det her med at trække vejret dybt ind gennem næsen. Lav en lille vejrholdning. Og en dybt ud gennem næsen.
min invitation til dig er, at her viser jeg dig bare øvelsen. Og når du skal lave den med dig selv, at du gør den i længere tid, gerne 5 minutter ad gangen. Hvor du sidder her og reelt mærker faktisk, at din puls begynder at blive langsommere. Du simpelthen beroliger dig selv. Det har flere formål, den her øvelse. En ting er, at vi har fokus på mange ting på én gang. Vi trækker vejret med bevidsthed, vi mærker pulsen, og vi siger en sætning. Og så er der sikkert nogen, der vil tænke, at det er alt for mange ting at have opmærksomhed på én gang. Men prøv lige at forestille dig, hvor mange ting du faktisk i din dagligdag har opmærksomhed på én gang. Af ting, du skal nå, af tanker og bekymringer, frustrationer og udfordringer, noget, der er sket i går og i forgårs og sidste år måske endda. I forvejen er du alt for meget opmærksom på alt for mange ting. Så de her 3 små ting på én gang, det kan du faktisk rigtig nemt klare. Selvom det kan virke uvant, så handler det om, at du flytter fokus fra noget, du er vant til noget, du ikke er vant til. Og at du begynder at gå over i at være mere end at gøre. Vi åbner døren ind til det parasympatiske nervesystem. Og lige så stille, hvis du bliver ved med den her øvelse og gør den 3 gange mindst om dagen, så vil du kunne begynde at opdage, at der sker en forandring inde i dit fysiske system, og at tankerne kan begynde at lægge sig. Det er lidt ligesom om, at du har været ude i et stormvejr, og langsomt begynder stormvejret at tage af, og du begynder igen at kunne få et bedre overblik. Men husk, det er ikke noget quick fix det her. Det er noget, der kræver gentagelse, tålmodighed og ikke mindst stor venlighed over for dig selv. Så husk også, at når det ikke lykkes, ligesom du havde forventet, det skulle lykkes, så vær lige venlig ved dig selv. Omdrejningspunktet i, at noget som helst forandring skal kunne lykkes, er, at vi møder os selv med accept og venlighed. Lige præcis der, hvor du er lige nu. Husk, der er altid meget mere, der virker, end der ikke virker.